Nå, men jeg vil åbne de her pakker og se, hvad der er i. Mystiske pakker, og der er de her fra dansk. Siden fra Danmark af. Så har jeg købt nogle fra USA, hvor er det nogle rigtig fede nøgleringe, og det er alle sammen mystiske pakker, eller hvor man ikke ved, hvad der er i. Så er der den her med pens i, og der findes simpelthen alle de her forskellige. Og jeg håber lidt på at få Ostwald og Chip og Chap, og måske Pluto. Det er dem, jeg håber allermest på, og der er 5 i en pakke. Men lad os starte med de her fra Danmark. Og hver gang får man 2, og det her det er indlægssedlen om alle dem, man kan få. Og der er den her fine lille kasse, hvor man kan, hvis man er rigtig heldig, kan man finde ud af det her. Nå, men man kan skifte billedet ud, og der er et andet billede bagpå, så kan man bytte rundt på dem. Og jeg har fået Mickey Mouse i gummiudgave. Den lægger vi ned i der. Og så har jeg fået en glad udyr. Ham har jeg ikke fået før. Jeg har købt en anden gang af de her. Og der tror jeg fik Mini også, men jeg tror ikke jeg fik Mickey Mouse. Og så har jeg fået udyret igen, men det er en anden end før. Og den her fik jeg vist også sidste gang, den er jeg ikke så glad for. Og denne her, det er det Puma? Det er i hvert fald en, den fra, hvad det hedder, Løvernes Konge. Og den fik jeg sidste gang, så det er en dobbeltgænger. Men jeg har tænkt mig at bruge dem som perler, og simpelthen lave dem om til perler. Og lave smykker af dem eventuelt, som jeg måske også laver en video med på et eller andet tidspunkt. Så lige nu er det ikke så vigtigt, om det er dobbeltgænger, men det ville jo være rart, hvis det var en dobbeltgænger, man kunne lide. Og der har jeg fået en ny af de her. Nå, nu har vi fået en guld. De skulle vist være mere sjældne. Hold da op, han er virkelig ødelagt. Han er sgu ikke selv pæn. Og det er Buzz Lightyear fra Toy Story, som så har, jeg ved ikke om man kan se det, men en masse fejl på. Det er jo ikke så heldigt. Og så har jeg fået en fra Toy Story også. En af de der, hvad hedder de? Rumvæsener. Dem der normalt er grønne. Men i en guldudgave. Så har jeg fået Ariel. Min også jeg fik sidste gang, men i en anden udseende. Og bagsiden er bare kedelig. Ej, se. Wall-E. Han er så fin. Det er sjovt, han har sådan lidt anderledes i forhold til de andre. De andre bare flade på bagsiden, men han er ligesom lidt mere façon. Og så skal vi til den sidste.
denne her, det er den samme farve, eller som den første. Jeg skal prøve at se, om vi kan få dem af. Der var den. Og det er sådan set de alle sammen ud, at man kan skifte dem ud. Ja, der er 2 sider på alle sammen, og det behøver ikke at være fra samme eventyr. Lad os se, hvad vi har fået. Vi har fået Aladdin! Som glad. Yay! Så har jeg fået en glad Mickey Mouse, som ikke er gummi. Super fine. Det var de første af dem, jeg havde købt i Danmark. Og nu går jeg videre til nøgleringene fra USA. Hold da op. Okay, så kunne det bare ikke være mere hemmeligt, vil jeg sige. Yay! En af mine yndlingskatte. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men det er ham fra Alice i Eventyrland. Det er sjovt, at når den har ligget i æsken, så virker beskidt på næsen. Og dem her overvejer jeg faktisk også lidt at lave om til smykker. Jeg kan faktisk se, at der er en lille karabinhage på, så det vil ikke være det sværeste. Også man kan lave det om til taskepynt eller et eller andet. Det er der mange i USA, der gør. Ej. Og så er der Alice. Ej, hvor sjovt, at det er den samme sæson. Skal vi se, hvad der ellers er. Der er 2 hemmelige. Der har jeg fået de 2. Skulle det være sjovt, hvis jeg kunne fik en chaser nu. Som er nogle af dem, der er lidt mere eksklusive, hvor man heller ikke ved, hvem det er. Men Mini er nu også skidesød, og jeg har rigtig mange mini-ting. Så det kunne være sjovt at få en mini. Og Mickey er heller ikke helt tosset. Og Stitch er jeg måske heller ikke helt ked af. Lad os se. Og det her kan jeg godt blive lidt hooked på. Det er ikke Stitch. Ej, ja, der fik jeg en dobbeltgænger. Det er der ikke noget at gøre ved. Nå. Så når vi til den her pakke med pens i, som også er fra USA's hjemmeside. Jeg tror, den kostede $37 eller $28. Og så var det selvfølgelig Black Friday, så jeg fik tilbud på dem. Og de havde jeg købt gangen før, så dem var der ikke på. De her var der også Black Friday tilbud på, og jeg fik nogle procenter, hvis jeg købte dem. Og de ligger simpelthen individuelt pakket ind. Og jeg ønsker at få... Mit største ønske er at få Oswald eller Chip og Chap og Pluto. Og det var ikke et dårligt en. De er skide søde, hva'? Det er sjovt, at man har altid sådan et eller andet med hemmelige pakker af sjovere end ting, hvor man ved, hvad det er. Æsel synes jeg også er noget af det cuteste, så det er det heller ikke ked af. Og så står der alt det der bagpå, at det er Disneys egen, og de kan bruges til at pen trading og sådan noget. Som jeg nu aldrig har prøvet endnu selv, fordi jeg kan godt lide min pens. Og tigerdyr. Han er da godt nok også fin. Det er faktisk en skidesød kollektion. Der sidder lige kattehår. Ej, klokkeblomst. Hvor er hendes vinger egentlig henne? De skulle da forsvundet. Det var sgu da besynderligt. Og så når vi til den sidste. Det var utroligt. Det er elektrisk.
Nej. Ja, det var så en mindre heldig en. Og det er... hvad fanden hedder den der? Dumbo. Og det er ikke fordi, jeg ikke kan lide Dumbo. Men det er altså ikke lige min favoritpen. Jeg tror, jeg har en pen med den, og det tror jeg er rigeligt. Så tak fordi I kiggede med.